Velkommen til Unisports Web TV, hvor jeg i dag skal se på en støvle, som jeg efterhånden har lovet en anmeldelse af i noget tid. Og det er naturligvis ham her. Puma Evo Speed 1 i mikrofiber. Sådan der. Puma Evo Speed, det er tyskernes bud på en letvægtsstøvle, og den tager over, hvor Velocity-kollektionen den slap. Men man har også givet støvlen et helt nyt koncept, og har derfor fokus på lav vægt, fit og flex. Jeg var også så heldig at prøve en af testmodellerne, nemlig den her camouflagefarvede Evo Speed. Og dengang der var jeg faktisk temmelig imponeret, men havde også nogle små forbehold. Om Puma har kunne ændre de små ting og gøre den færdige udgave bedre, det finder vi ud af i dag, hvor jeg fælder dommen over Evo Speed i mikrofiber. Hvis vi kaster os direkte ud i komforten, så er Evo Speed 1 udstyret med en enkeltlags mikrofiberoverdel fra vores japanske venner i Teijin. Og det er faktisk et udmærket materiale, der sætter sig relativt tæt til foden, om end det er en lille smule stift. Støvlen her den er også blevet opdateret med hensyn til læsten og er gået fra den gamle Aptolast, som vi så på Velocity-modellerne, til den nye Evo Aptolast. Der er lidt wordplay her. Ding, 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 ding. Men den her nye Evo Aptolast, den er faktisk blevet lavet rigtig lækker. Der er kommet lidt mere rum i snuden, og den er også blevet formet mere anatomisk korrekt, så den ligesom følger fodens naturlige form. Den sidder faktisk rigtig, rigtig lækkert som følger af det her. Og så er selve støvlen også blevet en lille smule bredere i læsten. Derfor der vil jeg også sige, at hvis du vil have en helt tæt fit, hvor støvlen sidder klistret til din fod, så kan du godt gå et halvt størrelse ned. Men ellers så vil jeg anbefale, at du faktisk tager din normale størrelse i den her støvle. En anden ting, som Puma har implementeret, det er den her Everfit Cage, som er sådan en gul stribe, der sidder inde, og lidt indikerer, at støvlen altid skal sidde godt på din fod. Den kommer til lidt at fungere som et skelet, som vi også så med Flywire, og det her Springweb i Nike og Adidas' støvler. Og det giver en rigtig, rigtig fin stabilitet i Evo Speeden, der er markant bedre, end man både så i den almindelige V111 og i V111 SL. Når nu vi skal skrave al den her information sammen, så må jeg konstatere, at Evo Speeden faktisk er en rigtig komfortabel støvle. Fittet er super lækkert, og selvom overdelen måske ikke er den mest fleksible på markedet, så gør den det faktisk rigtig, rigtig godt, og Puma kan i den grad tikke fitboksen af. Det er udmærket. Det der, det kaldes at sparke i jorden. Big time. Dengang der anmeldte Evo Speed i skin, der så vi også på knopsystemet her, hvor forfoden hovedsageligt består af runde knopper. Og som jeg konstaterede dengang, så er det ganske udmærket for komforten. Det er udmærket til vendinger, fordi de ikke tager så meget fat i jorden, når du drejer støvlen. Men til gengæld så gør den heller ikke vidundre for accelerationen. Det er ikke noget, jeg vil råbe decideret hurra for. De her to dråbeformede knopper tager udmærket fat i banen, når du skal accelerere. Men så er det heller ikke vildere givet, at det er en letvægtsstøvle. Selve sålen den er lavet af det her pibaksmateriale, som er meget let, og så er den temmelig spændstig, og det er faktisk temmelig lækker at kompensere en lille smule for den her mangel på acceleration, der er i knopperne. Det får du altså med en lidt stivere sål. Og så har den det her Duoflex i sålen, hvor der er sådan en kryds ude i forfoden, der er en lille smule tyndere. Og det gør, at når du flexer foden, jamen, så får du den her hurtige spring-effekt, får lidt mere naturlig bøj i din forfod. Det er lidt en inspiration, som Puma har hentet ind fra en sprintersko, og det fungerer egentlig også rigtig lækkert.
Når det her er sagt, så er det et knopsystem, hvor der måske er lidt mere fokus på komfort, og hvor greb og accelerationsegenskaber ikke er noget, jeg vil skrive hjem om. På den anden side, så gør den heller ikke noget decideret forkert, og det gør egentlig, at jeg godt kan acceptere det her. Ganske udmærket. For nu lige at bryde normen en lille smule, der vil jeg gerne fortælle lidt om det tøj, jeg har på. Det er et windbreaker-sæt fra Puma, og faktisk kuriøst nok det, som de professionelle klubber spillere bruger, når de træner til daglig. Altså dem, der er sponsoreret af Puma, vil jeg mærke. Og det er der faktisk en ganske god grund til, for det er temmelig lækkert at spille med. Det består af en windbreaker, som jeg har på her, som er meget effektiv til at stoppe vinden, og som ikke vejer så meget af god åndbar. Så er der et par knickers og et par sokker med. Og normalt, når det er efterår og vinter, der vil jeg spille med en baselayer-trøje, en t-shirt og så sådan en tyk, varm trøje udenover. Men med det her, der er det faktisk ikke rigtig nødvendigt ved den her store, tykke hættetrøje. Fordi den her stopper vinden effektivt. Jeg bliver ikke kold af vinden, og så samtidig så kan jeg også ånde en lille smule bedre i det. Så det er måske et meget godt bud til, når du skal ud og træne her til vinter. I hvert fald ikke sidste gang, jeg hopper i det her. For det er pænt lækkert. Det glemte jeg også at sige før. Det er faktisk også vandskyende, den her windbreaker. Det er egentlig meget sejt. Du kan spille fodbold i regnvejr og ikke blive våd. Det er fedt. Kør! Overdelen på EvoSpeed i mikrofiber, den er jo lavet af det her super tynde Teijin-materiale. Og det gør også, at boldfølingen i støvlen den er rigtig fin og meget præcis. Og hvis du er en dribleglad spiller, så er den en decideret fornøjelse at spille i. Det er jeg, og det var en rigtig, rigtig god oplevelse, og den her på fødderne. Puma de har jo også udstyret overdelen på mikrofiberstøvlen med den her GripTex-teknologi, som er sådan nogle små, klæbrige knopper på overdelen. Og det gør, siger Puma, at du skulle få et bedre greb i bolden. Også når det regner. Men her må jeg dog sige, at selvom der var et udmærket greb i støvlen i vådt vejr, så spillede jeg også en vigtig kamp med den i silende regn. Og der blev overdelen på støvlen altså temmelig glat. Det var en lille streg i regningen for mig. Puma, det er lidt en ommer. Omkring sparkeegenskaberne i støvlen, så er de meget lige til. Der er ikke rigtig nogen sparkeforbedrende elementer, og der er heller ikke særlig meget pondus, fordi støvlen den vejer 180 gram. Men på den anden side, så er der heller ikke nogen ting, der rigtig generer. Jeg skulle lige vende mig lidt til snuden i starten, men udover det, så har jeg ikke rigtig noget, jeg kan sætte en finger på. Puma, det er i den grad accepteret. EvoSpeeden i mikrofiber her, den vejer 180 gram. Det er faktisk en rigtig, rigtig flot vægt selv på dagens marked. Det giver dig sådan en let og behagelig fornemmelse, sådan lidt let på tå, og det kan meget muligt være det, der giver dig the edge i forhold til din modstander. Når nu vi skal wrap alting op og fælde dommen over støvlen her, så må jeg faktisk sige, at det er en markant forbedring i forhold til V111-støvlen. I hvert fald den almindelige variant. Den er lækker, komfortabel og rigtig, rigtig skarp omkring bolden. Jeg må dog også sige, at den måske ikke helt kan følge med den standard, som V111 SL den lagde. Især SL'erens utrolig bløde overdel og sindssygt lave vægt gør, at den stadig lige har en lidt
tættere plads på min hjerte, end Evo-speeden har. PT i hvert fald. Men det skal ikke gøre noget dårligt for Evo-speeden. Det er en rigtig, rigtig lækker støvle. Det er der nogen tvivl om. Og Puma, det er i den grad godkendt. Med de ord, så er det også tid for mig at slutte. Men inden jeg går helt, så kunne jeg rigtig godt tænke mig at høre, hvad du sidder derude og tænker om Evo-speeden. Er designet fedt? Performer den godt? Eller har du en helt tredje tanke? Så er det bare lige hernede i boksen under billedet, at du skal skrive din kommentar. Det vil jeg i hvert fald meget gerne høre. Det her, det var alt, hvad jeg havde til dig for i dag. Men du må have det godt, til vi ses lige her i Unisport WebC næste gang. Cheerio. Jeg tror lige, vi skal have linjedommer på.